Så er der kommet vinduer i, og tømmernes skurvogn er fjernet. I garagen er der sat døre i og vinduer. Så går vi ud igen. Så ser vi lige et fint vindue der. Soveværelsevinduet. Ind til stuen. Store vinduespartier her. Flotte vinduer dernede. Så er der badeværelsevindue. Og så er der op langt med her. Værelse. Værelse. Hoveddøren. Til garagen. De har saktsuseme haft travlt i dag. Nu er jeg inde i huset. Nede ved værelserne. Wow. Så går vi op her. Og tømrerne, de har fejet alle rummene. Der er fuldstændig ryddet op og roder alle vejene. Deroppe der er lige en lille ventilation. Det er der også alle vejene. Yes. Køkkenet. Fine ruder. Og så går vi her ud. Hoveddøren indenfra. Badeværelset. Vi tager også lige den fine lem ud i fyrrummet med lem. Og så går vi ud i garagen som det sidste. Lukker op. Wow. Vinduer. Dør. Og karmen deroppe er repareret. Yes. Slut.